Når man skal indoperere et implantat, så kan man bruge forskellige adgange. Vi bruger enten adgang ned under brystet, eller en adgang oppe ved brystvorten. Men hos langt de fleste, der bruger vi den adgang ned under brystet. Og det er fordi, det er den adgang, der giver det bedste overblik over det rum, vi skal lave. Det vil sige, vi er mest sikre på, at vores implantat ligger rigtigt. Vi har det bedste overblik, der gør, at vi undgår blødningskomplikationer og den slags bagefter. Og så har man faktisk et ar, som ligger præcis i folden bagefter, der gør, at man ikke kan se arret, med mindre at man ligger ned uden tøj på. Der er så nogle særlige situationer, hvor vi bruger adgangen op ved brystvorten, og det er især, hvis man har et meget stort brystvorteområde, som man gerne vil have gjort mindre. Fordi så slår vi ligesom to fluer med et smæk, så gør vi brystvorteområdet mindre, og så bruger vi også det som adgang.